Jamen, nu sidder vi nede hos Hanne, og hernede hos Hanne, det er jo sådan et kreativt værksted, hvor at, der bliver lagt vægt på fordybelse, der bliver lagt vægt på, at man kan være sammen og skabe nogle ting. Og så er det jo kreativt. Hanne, hvad er det, vi kan lave her? Der ligger en masse fede ting. Hvad er det her for noget? De her formklæde, det er sådan en modellermasse, som man kan forme, og en slags dej, man kan lave, hvad som helst af. Det er sådan noget dejligt noget. Børn elsker at sidde og pille i det her. Ja. Og det kan godt være, at de skaber noget af det. Det kan også være, at de bare leger med det. Ja. Vi laver også finmulerer, vi laver pap, vi laver papirting, vi laver krympeplads, vi maler på glas, vi maler på lys, vi bruger vores hænder, vi laver faktisk vores dukkehus af og til. Og til højtider har vi selvfølgelig alle aktiviteter, der hører til der. Så der er gang i rigtig mange ting hernede. Og det, der sådan er kernen i det, det er alle de her ting, som vi jo kan lave med finmulerer, eller Hanne kan lave, jeg kan ikke finde ud af det. Det er jo super flot, og børnene kan virkelig godt lide at lave det. Men der er tid til nærvær, og det her det bliver jo et fælles tredje for at skabe en relation. Så det bliver jo også sådan en relationsbrug for os voksne til at lære jeres børn at kende. Udover at jeres børn så skaber noget. Og får oplevelsen af at kunne tage noget med hjem, som de jo faktisk også er stolte af at vise frem. Så det er hos Hanne, der foregår en masse fede ting herinde. Vi glæder os til, at jeres barn starter og kommer herned og får lavet nogle ting. Det er dejligt.